er ved at tildele gylle på en forsøgsmark. En 14 hektar stor mark med små 800 parceller i. Det er 9 meter faste kørespor, det går ud på. Og der tildeler vi så gylle nu med de enkelte parceller. Og det foregår på den måde, at de lægger simpelthen på skrå tværs op over marken. Og så finder vi et af sporene der, og så tildeler gylle. Og det gør vi så ved hjælp af autostyring, så vi får en nøjagtig kørsel. Og også at vi får en registrering af, hvor vi har kørt hen på marken. Fordelen det er jo, at vi som her, hvor vi bruger det i forsøg, kan bruge det til at for det første køre lige med, men også at vi kan registrere, hvad vi laver i de forskellige parceller. Det er sådan, at autostyringen den har en afdeling i programmet, hvor man kan samle dataen op. Det vil sige, at vi registrerer faktisk, hvor traktoren har kørt nu, og også med, hvad hastighed den har kørt med. Og skulle vi så være uheldige, der sker et eller andet i parcel, eller fordeleren stopper af en eller anden grund, så kan vi hurtigt lige markere op, at i den her parcel, der er der gået et eller andet galt. Og så har man det med det samme, at man kan gå ind og se på sine data, jamen i den parcel der er sket der uheldigvis det, og den kan så pilles ud af forsøget. Jamen systemet her med den her type autostyring, det er at vi er nede på en relativt stor nøjagtighed, det vil sige, at vi er nede på en 2-3 cm nøjagtighed ved, at vi har en referencestation, som er med til at hjælpe med at styre i forhold til satellitterne.